Dronningen og prinsgemalen var naturligvis i deres smukke grønlandske nationaldragter, da de ankom på den aller sidste dag her på Grønlandsrejsen til Grønlands hovedstad Nuuk. Her blev de modtaget af borgmester Asi Chemnitz Narup, og det var hende, der fulgte regentparret gennem byen, hvor folk jublede og glædede sig over regentparrets besøg. Efter frokosten i Nuuk, ja, der gik prinsgemalen som tidligere præsident for Dansk Røde Kors hen og så den lokale afdeling, som han selv var med til at indvie for 30 år siden. Jeg kan se, at vi er... Det er en søster også. Ja, det er. Ja. En katolsk eller? Jo, det er kun katolsk. Og så er Noël faktisk fransk. Vous êtes français, så siger hun bare lidt français. Efter sit besøg der, ja, så tog han ud til en ny vej i den anden bydel her i Nuuk, hvor han sammen med dronningen gav den navnet Dronning Margrethe den Andens Vej. Senere besøgte regentparret et showroom i Nuuk, hvor en række af de allerbedste kunsthåndværkere havde udstillet deres tekstiler og design, som dronningen og prinsgemalen kunne se. Prinsgemalen benyttede naturligvis straks lejligheden til at vise, hvor meget han har lært af trommedansen, mens han har været i Grønland. Ligesom andre steder, ja, så bød Nuuk naturligvis også på kaffemik, og det var en lidt usædvanlig kaffemik, for det var ikke kun regentparrets besøg i Nuuk, der blev fejret, men også dronningens 75-års fødselsdag den 16. april. Så derfor var der rigtig mange gaver til regentparret. Der var dels byens gave, en smuk sten fra en ny rubinmine, man er ved at udgrave fra, og så var der et smukt stykke musik, som var komponeret i dagens anledning til dronningen. Nuuk gav regentparret alle tiders varme modtagelse, da de ankom her til Grønlands hovedstad. Og dronningen gav sit navn til en ny vej. Og det har været nogle af højdepunkterne på en rigtig begivenhedsrig dag, nu hvor regentparret er ankommet til havnen og går ombord på Dannebrog. Et sidste punktum for en næsten 2 ugers lang rejse i Grønland sætter de ved at gå ombord nu. Billedbladet, Danmarks royale ugeblad.